sådan en meget akustisk sang på klaver. Og det kommer lige lidt. Det næste, vi så laver, det er noget, det er sådan lidt snyd, fordi vi har indspillet, vi har lavet nummer, eller lært et nummer, der hedder Sweet Josephine. Men det er med 5 keyboards og bas og trommer og alle ting. Og det havde ikke muligt for os at leve herude. Men på et tidspunkt i løbet af året, der har vi lavet en optagelse af det. Så det bruger jeg som playback, og så synger vi de ting. Så nu kommer først en sang, som hedder Mangelsang. Ej, det hedder, hvad hedder den? Når vi falder, det er også rigtigt. Værsgo.